Og da vi jo befinder os på en højskole, bliver der lagt ud med fællessang i højskolens ånd. Slagelse Kommune havde samlet folk fra institutioner, uddannelsessteder og erhvervsliv på højskolen for at informere om den kommende markedsdag. At I er kommet her i dag for at være med til at bære vores budskab videre. Der er nemlig brug for, at vi alle sammen skal løfte den her opgave. At det ikke kun er Slagelse Kommune, men også at vi er rigtig mange, der er med til at bære den her tanke i forhold til sund og bæredygtig og mangfoldighed. Markedsdagen den 20. juni på Schweizerpladsen i Slagelse er her, hvor hele sundhedskampagnen kulminerer med et stort udvalg af inspiration og oplevelser for Slagelses borgere. Alle med fokus på sundhed. I forbindelse med kampagnen har kommunen fået udarbejdet en film, hvor blandt andet Peter Gade, som er sundhedsambassadør, fortæller om det sunde liv. Vi er som mennesker er vi alle sammen meget forskellige, og vi reagerer forskelligt på forskellige problemstillinger og udfordringer. Men jeg synes bare, at så længe at man er åben som mennesker, er klar til at sige, jamen lad mig prøve det der, lad os se, hvor det her bærer det hen, i stedet for hele tiden at gøre det, man plejer. For mig, der er det super godt bare at komme ud og gå en tur. Det personlige velvære, hvordan man har det, både rent fysisk og rent mentalt, der er mange ting, der influerer på det. Kost er en meget, meget vigtig ting. Vi her på 24 Sjællandske følger sundhedsinitiativet hele vejen til markedsdagen den 20. juni. Så se mere her på kanalen i den kommende tid. Vi slutter, som vi startede, på rigtig højskolemanér med fællessang.